Hvornår er nok nok? Diskussionen omkring tid og ressourcer og kvalitet i opgaveløsning og det her med, om man skal levere 80% løsninger, om man leverer for meget eller for lidt, hvad det egentlig er, man skal nå inden for sin arbejdstid, det er en af de kernediskussionerne, som medarbejdere og ledere har i de her år. Der er jo ikke noget enkelt svar på det. Det er rigtig svært at finde ud af, hvornår nok er nok. Men det man kan gøre, det er, at man kan have nogle drøftelser omkring det. Man kan sørge for, at den enkelte leder eller den enkelte medarbejder ikke står alene med det at bære, hvornår nok er nok. Det man kan gøre, det er, at man kan arbejde med at folde det ud. Man kan arbejde med et sæt af værktøjer, med et sæt af grundforståelser omkring, hvornår nok er nok, som gør det lettere for den enkelte at navigere i hverdagen og stadigvæk gå stolt hjem fra arbejde, når dagen er slut. Også selvom at tidsressourcen er presset, også selvom vi skal levere mere i de her år inden for det samme tidsmulighed. Hvis du gerne vil se mere eller høre mere omkring det tema, så har jeg lavet en serie af tips til dine medarbejdere, dine selvledere, dine professionelle medarbejdere, og du kan få dem ved at skrive dig op her nedenunder. Og så skal jeg huske også at præsentere mig selv. Jeg hedder Sanina Kjørstein, jeg er ekspert i ledelse af selvledelse. Jeg har skrevet 3 bøger om selvledelse og ledelse af selvledelse. De har forskellige vinkler til selvledelsestemaet, men jeg er også meget optaget af, hvordan man kan gøre det praksisnært, hvordan man kan bruge det at lede selvledelse, hvad det er, man skal gøre anderledes for, at det skal blive lettere at fungere som selvledende medarbejder, men også hvilke temaer det er vigtigt, lederen tager fat i, og hvordan det, at lederen kan hjælpe selvlederen eller den professionelle medarbejder med at håndtere vilkåret i en moderne organisation. Jeg glæder mig til at tale videre med dig.